Velkommen til. I dag skal vi lave review af Ugly Hooker. Yeah. Jeg er far til Shen. Måske kender I mig, måske ikke. Men det her siger jeg noget måske. Snifol til underhyld, eller? Duften, den er meget frisk. Ja. Man forventer faktisk ikke, det er appelsin, men der er også blandet sådan clementin i det. Det kunne godt være. Jeg synes, den dufter meget af appelsinens skrald. Ja, lige præcis. Skrald, så lidt til i det bitter, eller hvad man det er faktisk sige. Rigtigt, nu du siger det, så når man presser sådan appelsinskrald med en lighter. Ja, det dufter af skralden. Ja. Men det dufter godt, altså det dufter ikke syntetisk. Det dufter som frisk appelsinskrald. Der er noget, altså der er mint på billedet, men jeg kan ikke dufte mint. Altså jeg kan bare dufte appelsinskrald. Men det dufter godt, det er i hvert fald ikke dårligt. Lad os få nogle skyer på gang i piverne. I Slagelse vil ikke vente til nogle skyer. Ja, det er solskin derovre. Ja. Vi har fået en ny batch fra Jim fra Ugly Hooker. Og det nye, det er ikke højt nikotin. Du har ikke brugt de andre før, vel? Nej. Det plejer at være, altså den første batch, vi fik, som Frederik hentede med lemon mint, den var fin. Den smagte rigtig godt. Der var lidt nikotin, men det var ikke så slemt. Så fik jeg købt nogle lemon mint og alle mulige, en af hver smag. Så lavede vi et event. Der var ikke nogen, der kunne ryge det, altså det var pænt stærkt, der var for høj nikotin i. Og dem vi har fået nu, det er uden nikotin. Altså der er nok nikotin i, men ikke så meget. Kan du mærke noget? Nej, den er slet ikke tung, altså i forhold til de andre med høj nikotinindhold, så bliver man ikke sådan svimmel, eller man svømmer ikke. Men den forlader faktisk sådan en smag i munden, når du puster helt ud. Smager. Det er sådan clementin. Der står appelsin, men jeg får sådan lidt mere clementinskraldsmag. Det er rigtigt. Det kan godt være, ja. Og minten, ikke også? Den kan du først smage, når du sådan... Hvordan? Så kan I kan føle minten, når I gør sådan... Så kan I sådan... I ved, ligesom man har sådan prøvet en ice bolsje eller sådan en Vicks. Det ved jeg ikke sådan, du ved noget. Jeg ved ikke, jeg synes, den er meget lidt... Den kan godt, godt blandes op med noget mint. Jeg får ikke så meget mint ud af den. Men den giver god røg, i hvert fald. Det... Altså, med hensyn til røgen, så er det fem stjerner herfra. Ja, røgen fejler ikke noget. That's what I'm talking about. Wow! Lad os snakke lidt om smagen. Hvad synes du? Lad mig sige det sådan. Havde jeg lige startet med at revamp Pibæk, og jeg havde fået den her smag med det samme, så havde jeg nok købt et par kilo af den, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi den er god til en nybegynder, den er ikke sådan tung i smagen. Eftersmagen er faktisk meget rigtig god. Man får faktisk lyst til at ryge mere af den, ellers er det meget, der fejler noget. Men jeg synes, den er meget kompakt i smagen, lad mig sige det sådan. Det er ikke fordi, du sådan flyver og tror, du er på skyerne vel, men den har det der... Jeg kan godt ryge den næste gang i hvert fald. Ja, det... Har du mere? Det har jeg kun den her. Den må du gerne få. Jeg får ikke så meget mint ud af den. Den er der, men den er meget mild. Ja. Det er som sagt. Det er i hvert fald en af de gode appelsintobak, som jeg har røget. Det skal bare noget mint. I forhold til de andre appelsinsmag, jeg har smagt, så smager den her ikke af sved. De andre smager af sved, eller hvad? Ja, jeg synes, de smager lidt mere som sved. Du ved, den her den er sådan mere fresh i det, du ved ikke? Selvom man ikke kan mærke mælken så meget i den. Men... men så er den meget klar i smagen. Ja. Det er fint nok, at jeg har kørt i en time, men det var sgu det værd, tænker jeg. Han har kørt for Slagelse for den her review. Så ekstra point til ham. Har du dit pas med? Ja, der er paskontrol ved Roskilde. Skal jeg være helt ærlig? Mm. Jeg er fuldstændig. Kan du godt lide? Ja.
den første vi fik var rigtig god, ligesom den her. Anden gang jeg købte noget, der var en stærk, og nu er den blevet normal igen. Så hvis man har prøvet de andre, hvis man har været med til det event, vi lavede, og tænkt, fuck, lige det for stærkt eller et eller andet, så skal man prøve en ny batch. Den er i hvert fald bedre. Det holder også længere i smagen. De andre, de synes, smagen røg meget hurtigt. Her, jeg er ikke typen, der ryger 2 timer eller halvanden time på mit hoved. Jeg ryger bare 3 kvarter, 1 time, så laver jeg en ny. Så hvis den kan holde bare 1 times tid med smagen, så er det fint for mig. Jeg har ikke prøvet at ryge den 2 timer. Jeg tror ikke, den kan klare 2, men en time kan du godt ryge, hvor smagen holder. Skal vi prøve din? Der er lidt mere smag på min. Er det? Ja. Der er lidt mere smag. Det er ligesom at stå af fra en æsel og hoppe på en hest. Det er det faktisk. Ja. Så om jeg kan smage din slange faktisk. Det er gummi. Jeg får gummismag. Får du gummismag? Ja, gummi. Det skulle måske ikke have sagt. Alt i alt, hvad synes du om smagen? Nu har vi ikke røget så længe, så for din vedkommende er det første gang, du ryger den. Det er ikke noget, du har testet flere dage, men hvad synes du ud fra det her hoved i hvert fald? Som sagt, jeg er klar til at bestille 1 eller 2 kilo, og så faktisk bare ryge derudad. Og jeg vil sgu anbefale det faktisk til mange af dem ude i landsbyen. Jeg tror ikke, de har set sådan noget, jeg gør. De er slagsru i de nakle. Ja. Og så nu har jeg også, det er ligesom, forestil jer en landsby, hvor der kommer en Ferrari kørende. Så kigger alle sådan. Wow. Men det her, det er sgu... Jeg skal bare have noget mindt. Hvad vil du give den? Ud af 10? 10. 10? 10, 10 for dig? Ja, 10. Jeg synes også, den er god. Som sagt, den er altså den er blevet bedre, og jeg kan bedre lide den her batch uden nikotin. Jeg synes, den er på en 9 i hvert fald. 9. Som I kan se mit setup, setup. Det har været så meget spontant. Som sagt, når jeg er ude af udkants Danmark, så tager jeg min travel med min BR-hoved. Den er ikke for fedt at BR, men... Og så min Razer, varmregulator. Mic Razer. Yeah. Jeg ryger på en B2 med Bohemian Vase, og så har jeg en alpaca hoved og med Ignis Bridge. Og der, det er bare standard slange, der følger mig. Og vi ryger med alt du kan X kun, det er runde. Ja, yeah. Jeg tror, det var det. Vi ses. Ha' det godt derude. Hey. Jeg er landsbytosten fra Slagelse. Jeg har kørt 1 time for at komme og smage en vandpip. Jeg skal køre 1 time tilbage igen. Den gør faktisk en lidt skizofren, den her. Man snakker til den som om løven, du ved. Er det løven, der gælder på dig? Løven betyder meget for mig.